Er vi klar? Ja, hvad er det med? Jeg har glemt, hvad man siger. Hej og velkommen til Røgvenderapporten. I dag er det den 24. december. Woohoo! Det er juleaften! Ja, federe end. Ja. Skal vi komme i gang? Ja. Med os. Let's go. Hey. Så er vi her. Ja. Første juleaktivitet i den her video. 2 sekunder. Så skal vi pynte juletræ. Ja. Hvor hyggeligt. Jeg har fundet sådan en ret flot klokke. Jeg har valgt noget disco her. Men... det glimter flot i alt det lys, vi har. Ja. Hold fast til kæmpe julehjerte. Oj. Kan man hænge de her perleplader op? Det kan man godt. Jeg er i fuld gang. Der er ikke snor i dem. Der er ikke snor lige der. Nå. Så var der snor i. Jeg tror, det her er et hjerte. Eller er det en røv? Ej, Martin. Ej, det er et hjerte. Du skal også stjernekaster på den. Gør du det til jul? Nej, jeg har glemt på mine fingre nu. Nej, nej, nej. Vil du have lidt mere? Nej. Så bøjer man dem sådan her. Hytsch. Sådan. Gør du det på dit juletræ derhjemme? Det er nogen, der gør. Gør du det? Nej. Bruger du så lys på træet? Ja. Vi er sådan nogen, der bruger levende lys hjemme hos. Det gjorde vi også, indtil der gik ild i vores træ. Nå, sådan. Nu går jeg ikke længere. Nej. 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 Musetrapper. Musetraps. Nej. Og så en mousetrap her. Øj. A little snowman was falling down. Åh, han kan sidde her i den her krammerhus. Nej, det kunne han ikke. Okay. Hvad er der? Vi skal lige have den her på. Okay. Er det den sidste? Ja, og så er der noget ret vigtigt, som man plejer at have. Når man ligesom holder juleaften, plejer der at ligge noget under træet. Nå. Skal jeg lige prøve? Jeg henter den. Nej! De har sådan en her. En pakke? Ja, og det er jo juleaften nu. Ja. Så du må godt åbne den. Lige nu? Nu, ja. Vil du sidde ned først? Vil du sætte os ned igen? Skal vi gøre det? Ja, så skal lige gøre det. Så for søren da. Tak, Alberte. Jamen, velkommen, men vent nu lige til du er åbnet. Det kan jo være, at du ikke bliver glad. Okay. Ej, jeg tror, du bliver glad for gaven. Jeg bliver spændt. Jeg har ikke en gave, hvad det er. Wow. Dem tænker du har på resten af videoen? Ja. Du ser sådan lidt klog ud, faktisk. Nu, Alberte, skal vi gætte julesangen. Okay. Ja. Yes. Og hvordan fungerer det? Jeg har taget en melodika med. Åh, sejt. Ja. Jeg kan næsten ikke se det med de her briller. Det her er en melodika. Så er det så, eller men det er et lille klaver. Ja. Man kan spille på, så kan man booste i den. Hvor er den lyd? Hvis ikke man booster, så siger den ingenting. Det er smart. Det er meget smart. Det er meget hyggeligt. Det er lidt ligesom en trompet. Det er bare det klaver. Er du klar til at give den julesang, Alberte? Ja, yes. Kom. Jeg har lavet en liste. Martins Greatest Hits. Du øvede dem? Nej, jeg prøver bare lige... det er sådan noget, der hedder. Jeg prøver bare lige frem. Jeg har bare lige skrevet en julesang ned, og så prøver jeg lige at spille dem. Det er ikke, vi gør. Jeg så julemanden kysse mor. Ja. Godt gættet. Okay. Jeg aner ikke, hvad det er for en sang. Last Christmas? Ja! Yeah. Godt gættet! Nej, det var det virkelig ikke. Nå. Jeg ved godt, hvad det er for en julesang. Åh,
Høj for træets grønne top, yeah. Hedder det. Ja. Prøv en ny. Det er Julian Gore. Det er det da. Hvordan? Jeg ved ikke, hvornår sangen starter, når du gør det der. Nej. Hvad ved jeg godt? Skille med Inga, Inga, du. Hvad hedder den? Søren Bannimus? Ja. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Ja. Var det den sidste? Ja. Tak til Martin. Hey. Det var du god til. Tak, i lige måde. Tak. Nu skal vi til noget sjovt, Alberte. Hvad skal vi? Vi skal pakke Magnus ind. Oh. Hey. Hey. Yeah. Ja. Nu har jeg fundet ud noget gavepapir. Fedt, mand. Jeg har fundet noget tape. Hey! Så er vi klar. Lige her. I midten. Vi har gjort plads til dig. Der er et mærke, du kan stå på. Hvorfor der. Jeg skal pakkes ind? Du sagde, da vi holdt produktionsmøde, hej, jeg kunne virkelig godt tænke mig, om vi pakket ind i gaffet. Det har jeg nogensinde sagt. Og så sagde vi, okay, fint, du kan godt være med i vores julespecial. Det har jeg aldrig sagt. Skal vi lige lade hans hoved være fri for nu? Ja. Du må godt lige komme ind under det ene arm, mens det lige ruller. Jeg kunne også bare selv stå og dreje rundt. Ja, det kan du godt. Jo, det er meget vel. Lidt op. Nå, vil du have det op der? Ja. Det kommer aldrig ud af det her. Nej. Der. Nå, det er lige så svarligt der. Ej, kæmpe, hvor ser du dum ud. Vi får et stykke grøn på maven her. Okay, vent, jeg skal finde min telefon. Mega fedt. Nå, kameramand, du må godt gå tilbage til din plads. Ja. Jeg troede, han skulle sidde med. Vil du gerne være med? Nej. Så er vi nede side igen. Nede side. Næste side. Men i hvert fald, så har jeg tænkt på noget. Mm. Jeg tænkte på, om vi ikke skulle nævne det sjoveste, der har været på vores kanal i år. Jo. Hvad det synes du? Nej, du starter. Skal jeg starte? Ja. Jeg ved det godt. Okay, hvad er det så? Det var, da vi bagte rullader. Det var sjovt. Det var en vildt sjov video at filme. Ja. Og den er bare mega sjov at se os. I hvert fald, når jeg skal vise, hvad det er, vi lever, så er det ofte den, der viser. Ja. Jeg har to ting, tror jeg. To ting? Ja. Ja. Og den ene var du ikke med. Det var kun Magnus og jeg. Men vi var i Svendinge Forborg til Gamer Weekend. No. Det var sindssygt sjovt. Det var rigtig hyggeligt. Det kunne fedt. Ja, det kunne jeg godt tænke på, at jeg skulle få en gang til. Ja. Ja. Og så synes jeg, det var fedt på seniorfestivalen. Du havde alle aktiviteterne. Nå ja, det er rigtigt. Ja. Det var sjovt. Det var det. Ja. Og jeg var oppe og klatre. Og du var oppe og hoppe over sådan nogle... Nej, det der wipeout et eller andet. Ja, wipeout sweeper. Ja, det var ikke godt. Det var sjovt. Oh ja. Jeg har også været til en del events. Ja. Ja. Nu vil jeg se, om vi skal til VM næste år. Uh. Til sidst, Alberte, så skal vi danse rundt om juletræet. Og med mine nye smarte briller. Nej, ved I, hvad vi skal lave? Nej. Nu er det jul igen, og så skal vi rundt i alle rum. Nej. Så skal vi danse om juletræet. Og du spiller glad jul. Efter hvad jeg lige kan. Og så prøver jeg, som jeg kan følge med. Ja, jeg beklager de fejl, der er. Så fejler jeg også bare. Ja, det er perfekt. Fik mig lige blikket. Så, nu spiller du ordentligt. Det var bare rigtig mange toner, der lige gik fuldstændig galt. Lange det bedre stikker.
gammel var det? Jeg tror, træet er væltet. Nå, men det var så det for den juletræsdansning. Skal vi lige få sat styr på det igen, og så sætte os lige ned og afslutte den her video. Nu kan man se, at der hverken er lys eller pynt eller noget, som er så presset. Der er bare syk og skævt. Ja, det er lige meget. Kom, vi sætter os lige. Magnus, kommer du herind? Oje. Nå. Ja. Ja. Det var alt for den her video. Vi er lidt bange for at få træ i nakken lige om lidt, så vi skal nok lige runde af. Ja. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Hvis I synes, det var mega sjovt, så må I huske at like. Og så kan I også trykke på subscribe, hvis I ikke abonnerer i forvejen. Og så tryk også lige på klokken, så får I notifikationer hver gang, vi lægger en ny video op. Ja. Og den næste video, der kommer ud, det er vores nytårsvideo. Og det bliver en masse fraklip fra året, der gik. Så det bliver mega sjovt. Men indtil da, så må I bare have det godt, og så ses vi. Hej! Hej!